Mit navn er Asger. Jeg har været med til at starte 3D-printhuset. Grunden til, at vi startede 3D-printhuset, var fordi, at vi var frustrerede over, hvor lidt tilgængelig 3D-printteknologien var for både virksomheder, men også private. Med både en butik i København og en i Aarhus, der er vores mål at udbrede 3D-print i Danmark. Vi er både ingeniører og tekniske nørder, der brænder for at give dig den bedst mulige rådgivning, om end det er en printer eller en scanner, du skal bruge. Det kan også være noget helt tredje, som for eksempel printservice. Hvis uheldet er ude, så har vi ekspertisen og reservelinjen til at reparere din printer her i huset, så den kommer til at køre optimalt igen. Vores kunder spænder bredt fra designere til arkitekter og produktudviklere. De bruger 3D-printerne til at producere modeller til både salg, men også prototypeudvikling, så deres processer bliver hurtigere og også bedre. Et eksempel kunne være Niels Gammelgaard. Han er en af vores gode kunder. Han er møbeldesigner og bruger 3D-printeren til at printe hans møbler, inden han sender dem til produktion. Den vej igennem, der kan han mærke og se hans designs og rette på dem, indtil han er tilfreds med det endelige design. Vi udbyder en lang række kurser, alt fra håndteringen og navigationen af en 3D-printer til 3D-modellering og produktudvikling. På den måde giver vi mange af vores kunder en rigtig god bund for at arbejde videre med 3D-print. Her i butikken tester vi også rigtig mange printere. Der findes utrolig mange printere på markedet, men det er langt fra alle sammen, der har den høje kvalitet, som vi gerne vil levere. Hver printer gennemgår en længere testperiode, hvor vi blandt andet tester for printkvalitet, brugervenlighed og driftssikkerhed. Udover at sælge printere til vores kunder, så har vi også en printservice, hvor vi arbejder meget med at udvikle produkter. Der kan vi f.eks. bruge noget som den printer, vi har bagved mig her, som er en gipsprinter, der kan printe i fuld farve. Vi hjælper også kunder med at udvikle deres prototyper og deres produkter. Og det gør vi typisk ved, at de kommer ind med nogle tegninger eller nogle skitser og nogle idéer. Og herfra så hjælper vi dem med at tegne i 3D, med at modellere det op i CAD og til sidst printe nogle prototyper, så de kan se, hvordan deres produkt kommer til at se ud. Hvis du har lyst til at vide mere, så er du meget velkommen til at komme og besøge os i en af vores butikker på Sølvtorvet inde i København eller på Banegårdsgade i Aarhus. Du kan også finde os på vores hjemmeside 3dprinthuset.dk, hvor du kan læse mere om, hvem vi er og hvad vi kan tilbyde.